Sammy, 1-1 mod AC Horsens. Hvad var det for en kamp? Det var en lidt rodet kamp. Jeg synes ikke, det spiller sig på niveau. Det skulle have gjort det bedre. Jeg synes, at jeg synes ikke, vi havde bolden nok i dag, i forhold til, hvor meget vi gerne vil have den. Jeg synes også, at, at vi gav dem lidt for meget. Og jeg er lidt skuffet for deres kamp. Du kommer selv ind i pausen og er med til at forvente resultatet. Hvad er det, I gør lidt bedre i anden halvleg? Altså, vi får et sparket ind. Altså, vi havde chancer i første leg, men i anden halvleg, der får vi et sparket ind til sidst. Det er ligesom sidste kamp, vi spillede mod rent faktisk på Mads Flot Park. Men jeg synes også, at anden halvleg var lidt rodet og sådan lidt. Men jeg synes godt nok, vi fik lidt bedre styr på spillet i anden halvleg end i forhold til første leg. Men jeg synes alt i alt, at det var ikke godkendt kamp i dag. Nu tager I så til Tyrkiet på træningslejr i weekenden. Hvor klar synes du holdet er til det? Jeg synes holdet det er rigtig klar til det. Jeg synes ikke, at den her kamp det viser vores niveau. Jeg synes, vi er stærkere end det, vi viser i dag. Men jeg føler, at vi er rimelig godt klar til at blive Tyrkiet og så også gå ned og forhåbentlig være nogle gode resultater.